Hej alle sammen. Så er vi sgu tilbage igen. Jeg tænkte, jeg ville teste endnu en energidrinks. Og det er en Rockstar, motherfucker. Det er den grønne her, Extra Range. Eller hvordan den udtales. Og det er med elektroniske frugter. Vi kan se det hernede. Ja, der står i hvert fald Electric Fruit Mix. Det er nok blandet frugter. Sagt på en anden måde, ikke? Jeg tager lidt sniffer til den nu. Hvad skal jeg sige? Men rimelig spøjs farve i hvert fald. Den er sådan lidt tisgul-agtig. Det dufter heldigvis ikke sådan. Jeg håber så ikke, det smager sådan, men jeg prøver lige at dufte til den igen. Ja, det er svært at sige, hvad den dufter af. Jo, måske lidt hen af ananas eller sådan noget. Ananas. Ja, vi prøver at smage på den, ikke? Skål. Det smager bestemt ikke sådan. Det har en meget speciel smag. Det smager sgu sådan lidt elektronisk, vil jeg sige, ikke? Jeg kan jo lige få lov til at se den igen, ja. Ja, meget speciel smag. Meget speciel smag, vil jeg sige. Jo, altså... Det smager lidt hen af æble, vil jeg sige. Det synes jeg. Den har jo så faktisk også den perfekte æblefarve, ikke? Jo, det må det være. Det må være æble. Det tror jeg. Så ikke en, jeg kunne blive afhængig af, vil jeg så sige. Men den smager jo sådan rimelig okay, faktisk. Altså havde jeg givet halve stjerner, så havde han fået 2,5. Ingen tvivl om det. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg skal give den. Jo. Ja, det er fandme svært at bedømme, altså. Det må jeg sige. Må jeg lige prøve igen. Nå. Ej, vi siger 2 stjerner. 2 stjerner herfra. Så kan ikke rigtig anbefales. Bestemt ikke. Bestemt ikke. Har du hække? Nej, det har jeg ikke. Nå. Ja. Men nu er det jo fredag. Og der kom ikke flere anmeldelser fra mig i går aftes der, fordi jeg havde lige nogle ting, jeg skulle, og sådan lidt forskelligt, så jeg kommer aldrig i gang nu, kan man sige. Så. Men jeg er ret sikker på, at der kommer nogle flere her i dag, i løbet af aftenen. Så det må vi lige se på, jo. Så vi høres jo bare ved i aften, forhåbentlig. Vi ses. Eller som jeg også altid plejer at sige. Søs. Eller. Hej du.